Åh, Lasse. Åh, skål. Skål. Ja, det er så nemt at være leder, Lasse. Det er nemt. Især i år. Det er det, ja. Åh, Lasse, du er så sød. Det er det, du også. Ej, du er sød, jeg er. Jamen, du er den sødeste. Lasse, kan du ikke lade mig bare tænke på de der sådan skaffere? Nå, hvorfor det, Simon? Og på pladsen. Jeg synes, de er så ulækre og utilpassede. Jamen, det er de også. Ja. Har du hørt, at mange af dem, måske over halvdelen af dem, er allerede syge? Er de syge, Simon? Ja. Det er de. Hvad fejler det? Jamen, mange af dem har meningitis, og nogle af dem er spedalske, og jeg ved ikke hvad. Arme og ben ryger af, ja. Jamen, så er det godt, vi er raske. Skål for det. Skål for det. Og hold nu igen. Ja, det skal. Skal du passe på? Ja, ja. Ja. Hvad tænkte du på, Simon? Mange af dem har ikke engang været bad endnu. Har de ikke? Nej, jeg synes, de er så ulækre og... Ja, det var da klamt. Ja. Vi går i bad hver dag. Ja. I vores eget bad. Ja, i den nye bygning. I den nye. Skål for, skål for den nye bygning. Og Lasse, hør nu her. Jeg kom til at tænke på, at her den anden dag, så jeg nogle gaffer, der stod og bare var i kø. Det var til kø til hvad? Jamen, til noget ulækkert mad. Hvorfor ikke en koncert? Ja, det ved jeg ikke. Det tror jeg ikke, de får lov til. Nej. De står i kø i flere timer, Lasse, skal jeg sige dig, og spiser kolde kartofler. Ja, det var da klart. Og rugbrød og rester, jeg ved ikke hvad. Nej, men så er det da godt, at nogen af os får mad fra Noma. Ja, ja, det er jo restaurantmad ved eneste aften. Hver aften. Ja. Skål. Det er dejligt, ja. Ja, det er dejligt. Så en gang, Simon. Har du hørt omkring, at gafferne de bader nede i fjorden? Og det gør det vel ikke, at den er fuld af pest. Ja, det er den. Og det er det værste. Ja, så har de jo også pest nu. Ja, det har de da. Skål. Det er så nemt at være leder. Ja, det er nemt. Oh. Og det er gratis. Du er dejlig. Ja, det er du også. Ja, du er dejligst.